Ja. Det her er lyden af svinehunden, der stopper løs, som at få skudt hovedet af imod. Hey, se, der er piglas. Hvor man? Små, man. Kom nu, man. Med blodstænk spredt på røgn fra en trukket gøb, som et projektil, der fejer gennem et åbent løb. Som at elde stævlen ind, og lige mens han hugger løs. Benhård og nådsløs, med pikken i den våde tøs. Vi ejer retten til nat med din unge mø. Rasen, der genopstået, selvom du så den dø. Genfødt på ny maskeraden, der er gennem din by. Lys sky, kutte klædte mælk af min kæng i ly. Min stemme går rekyl, ligesom bly, der på ny. Kommer ikke den mod din tænding, som en sæt i kry. Hvad gør det, mand? Hvad gør det? Det er en pisse, man. Nej! Yeah. Nej! Fuck! I'm a rogue.